kommer lidt flere mennesker og kigger. Det er dejligt. Og vi han kommer helt ud af søen. Dasha! Dasha, gå! Dasha, gå! God ord. Ja. Ja. Så vi må jo løjes. Er det han og begge to? Ja. Jeg ser, at vores mønner, de er lynhurtige til at lære. Han snyder. Drejer til venstre, så drejer den til højre. Så er de lynhurtige til at korrigere. De kan nærmest stoppe og dreje og løbe videre. Der er også skønt, mens de løber. Det er helt utroligt. Det er der ikke mange af raserne, der gør. Sådan der. Så skal den fanges nu.
Hvor I var bare det dygtige. Den er bange for det, Yeah.